havde skubbet navigatøren i havet. Den vagt vidste lidt for meget. Jeres folk skal ikke få lov til at ødelægge mine planer, da jeg også har taget riflen. Hvis du tror, at du kan holde os fanget her, til tyskerne kommer, tager du fejl. Jeremy sprang lynhurtigt frem, men Aristo var lidt for hurtig for ham. Så er vi simpelthen splittet til en del 3. Det bliver også nok en del 4. For det tager enormt lang tid at læse det op her. Det var derfor, jeg ikke sådan rigtig gad at gøre det. For det tager 3 timer, at læse lidt på 128 sider her. Lad os hente en skvat sopå. Kommer jeg til, der var noget i. Nej, jeg har siddet der 40 minutter nu. Jeg har siddet der nærmest 3 kvarter. Jeg kom til at spille noget sodavand der på gulvet. Jeg kunne ikke se, der var faktisk lidt i glasset her. Vi har hentet lidt køkkenrulle. Klokken 1:30. Nej, når jeg sidder der og 3 kvarter, så trænger jeg lige til at gå op. Stræk benet og sidde der, for jeg er også en ældre mand nu jo. Jeg er jo en ældre mand og træt og har alle de der problemer med min lån og alt det der. Det er vinter, og det er stadig koldt også. Jeg fryser, og min tær gulvet er jo koldt jo. Det kan godt være, at luften er lidt varm der. Jeg har så spildt sodavand her. Nu så tørrer det op, for ellers så laver det pletter på gulvet. Jeg vil ligge der bare 10 år der i min seng i hjørnet her. Fylder 56 år næste gang, ja. Så jeg er ved at blive 60 år. Altså, det kan godt være, at jeg taber mig næste uge, så jeg tabte mig ned til 20 kilo, men på den side, jeg tager det jo lynhurtigt på igen, jo. Tag de der. Jeg kan tage 15-20 kilo på igen på få måneder. Hvis jeg bare spiser og drikker sådan lidt, så tager jeg jo nærmest 1 kilo på om ugen. Yes. Jeg havde ikke stor lyst til at læse det der dag, men jeg var godt på den side godt have det færdigt. Fordi så altså, kommer jeg aldrig videre med masser af andet, jeg hellere vil læse. Det her, jeg vil hellere læse de der. Så må jeg lade være med at købe. Jeg må lade være med at købe flere af de der krigsblade. Men der er også den her serie, jeg har slet ikke læst nogen af. De her minibig. Men jeg læser de her 2 næste gang. Og hvad jeg skal læse efter det her, det ved jeg ikke. Ej, det tager enormt lang tid at læse. Det kan godt tage nærmest 1,5-2 timer at bare læse en historie, når det er så lange her. Alvoren i situationen gik nu langsomt op for tæt. Det stemmer. Navigatøren overraskede mig, da jeg signalerede til fartøj. Du dræbte ham. Du arbejder altså for tyskerne. Grækeren indrømmede blankt, at han var i tyskernes tjeneste, og at han ganske enkelt havde skubbet navigatøren i havet. Den vagt vidste lidt for meget. Jeres folk skal ikke få lov til at ødelægge mine planer, da jeg også har taget riflen. Hvis du tror, at du kan holde os fanget her, til tyskerne kommer, tager du fejl.
Jeg ved godt, jeg har læst det her, men nu læser bare igen her. Jeremy sprang lynhurtigt frem, men Aristo var lidt for hurtigt for ham. Jeg skal tage mig, og jeg vil have dig alive, min ven. Gestapo vil sikkert gerne have en snak med dig. Tæt, der havde ventet på en lille chance, kastede nu kodemaskinen mod forræderen. Åh, og Risto vaklede tilbage, og Swimmesseren forsvandt i dybet. Det er maskinpistolen, der hedder så åbenbart en Swimmesser. Men grækeren var hurtigt som et lyn og greb riflen, der lå på klippen. Det her skal du få betalt, din svinhund. Ted vidste, at han var få sekunder for døden, hvis han ikke handlede meget hurtigt. Jeg må tage den riffel fra ham. Og han kæmper for sit liv. Nu var Ted taknemmelig for, at han havde brugt mange timer på hård træning i nærkamp. Nej, færdig med ham. Så blev han slynget over bord der. Den græske forræder kunne intet stille op. Han røg lige ud over kanten og styrte i havet. Åh. Ted var stadig rystet efter dette nervepirrende slagsmål, og han greb kodemaskinen, løftede den. Den ting skal kastes i havet. Den har allerede givet os vanskeligheder nok. Stans, din idiot, for den britiske efterretningstjeneste er den værd en hel division soldater. Og man har sikkert også forræder ham den anden der. Jeremiahs desperate stemme fik Ted til i sidste øjeblik at besinde sig. Nu er det vist på tide, at du fortæller mig sandheden. Hvad er det, der er så værdifuldt med den her? Men den er ikke britisk, den er tysk. Jeg er i efterretningstjenesten, og jeg stjal den fra en tysk agent. Med den maskine kan vi løse masser af tyske koder. Nu stod hele situationen noget mere klar for Ted. Aristo var dobbeltagent, men det var jeg nu ikke klar over. Vi må og skal have denne maskine tilbage til England, om det så skal koste os alle livet. Det har den næsten allerede gjort, og jeg er bange for, at vi ikke er uden for fare endnu, langt fra. Ted bøjede sig ned for at samle en kraftig løfte op, som Aristo havde tabt under den hårde kamp. Jeg ved, vi havde sådan nogle batteristavlygter dengang, det havde de sumbart. De havde sådan nogle batterilygter med pære. Kan du huske, at vi talte om et lys, der viste os vej til øen? Og Aristo må have signaleret med denne lygte til alle skibe, der passerede. Så kan tyskerne være her når som helst. De kommer her for at undersøge sagen. Hvert sekund på øen betød fare for, at de ville blive taget til fange og miste den værdifulde kodemaskine. De skyndte sig tilbage til båden, hvor de forklarede de andre, hvad der var sket. Om ganske få timer kan vi være færdige med reparationerne, sir. Vi må stikke til søs så hurtigt vi kan. Nej, vi har en større chance, når det er blevet mørkt. Vi kan bare håbe, at tyskerne ikke har for meget hastværk. Ja, så er de så 8-9 personer ombord på sådan en lille båd. Uden mad og vand og så. Men det klarer de nok, for det er tegneserier, så de behøver sikkert vand og drikke.
Ellers skulle de jo nærmest bruge 50 liter vand om dagen, jo. 4-5 liter vand hver. Og de her 10 mennesker skal bruge 40-50 liter vand. Så de skal have flere 100 liter vand, jo. Men til deres store fortvivlelse varede det ikke ret længe, før vagtposten oppe på klippen opdagede et tysk patruljefartøj. Nu sætter de en gummibåd ud. De ved sikkert, at vi er her. Giv mig den riffel. Jeg skal hindre dem i at komme i land. I andre går tilbage og forsøger at blive færdige med båden. Tæt gik i stilling mellem klipperne og skød mod gummibåden. Åh. Ach, nogen skyder på os. Tilbage til fartøjet. Snel. Jeg skulle ellers skyde, så der gik hul på gummibåden, så den synker. De fik farten op, da skuddene piskede mod dem, og hurtigt kom de tilbage til skibet. Vi fik en ordre til at undersøge et mystisk lyssignal, ikke at udsætte udkæmpet slag. Hvor er den sniskødt? Oppe på klipperne, tror jeg, bag den store klippe der. En regn af granater slog mod klipperne lige i nærheden af, hvor tæt lå i dækning. Du er mægtig, der skræmte jeg dem vist, men de venter sikkert med at forsøge at komme i land igen. De tyske officerer krummer sig sammen, da et nyt skud fra tæt strøg lige over dem. Skal jeg sende et nyt landgangsmandskab, herre kaptajn? Nej. Øerne her er herrens ansvarsområde. Lad dem bare tage sig af sagen. Patruljebåden cirklede rundt om øen, før den forsvandt, men pludselig opdagede tyskerne båden, der var trukket op på stranden. Ødelæg den, så må snigskytten holde sig på øen, til herren kan komme og hente ham. Arbejdsgruppen var gået i dækning, og nu stod de fortvivlet og så, at deres eneste redningsmulighed blev ødelagt. Det var det. Det ser ud til, at hvis vi vil væk herfra, må vi svømme. Da tæt lidt efter sluttede sig til de andre, var det tyske skib på vej til havs igen. Det ser ud til, at det nu er ude med os, sir. Tyskerne kan snuppe os, når det passer dem. De fyre er nødt til at komme i en båd, og hvis vi kan få fat i den, kan vi stadig slippe væk herfra. Tæt kom med en dristig plan, der kunne øge deres slagkraft. Han fik et lille sludder med Fred Snide, skytten på Blenheim-bomberen. Er der en mulighed for, at vi kan få fat i maskingeværet fra det fly og hvad med ammunition? Den sag skulle være let at ordne. Vi har to maskingeværer, og de er meget lette at fjerne. Arbejdet under vandet blev ikke alt for let, og havde det ikke været for Freds hjælp, ville Tæt aldrig have klaret det. Havde de ikke kunnet udnytte selve opdriften i vandet, ville de aldrig have været i stand til at få det hele op. Nu har jeg det. Hvilken vægt. Det lykkedes dem også at få det andet maskingevær op, samt al den ammunition, de kunne finde i flyet. Charlie tilbød straks at hjælpe til med maskingeværene, men Don bad ham med foragt i stemmen om at forsvinde. Jeg har gennemgået et maskingeværkursus.
jeg kan hjælpe til. Jeg drømmer ikke engang om betro dig at skrælle kartofler. Det er din skyld, at vi sidder fast her. Men for en gang skyld tog Charlie nu til genmæle. Han vendte sig rasende om mod sergeanten. Du er evig og altid ude efter mig. Jeg har jo sagt, at jeg blev tilbage for at hjælpe min kammerat. Og så blev jeg afskåret af tyskerne. Jeg deserterede ikke. I var bare forsvundet, da jeg kom tilbage. Tæt lagde sig omgående imellem, men Charlies oprigtighed gjorde indtryk på ham. Nu kan det være nok, Lop. Siden du har så meget energi, kan du gå op på klippen der og holde vagt. Og holde vagt der. Uden at gøre indsigelse gik Charlie sin vej, og Don protesterede. Tro ikke på hans løgnehistorie, sir. Han er en kujon. Glem nu ikke, at han reddede mit liv. Det var ikke nogen fej handling. Ted kaldte nu mændene sammen og forklarede dem om sin flugtplan. Tyskerne sender sikkert soldater mod os denne gang, og vi bliver nødt til at nedkæmpe dem og tage deres båd. Alt afhænger af, at vi kan overraske dem. Hvor skal vi så tage kampen op på stranden? Ted havde med stor omhu udtænkt, hvor kampstedet skulle være. Nej, jeg skal skyde mod dem fra klippen, som jeg gjorde den første gang. Så vil jeg trække dem med mig ind gennem kløften. Ind i dødsfælden, og der ligger vi så og venter med maskingeværene. Maskingeværet blev placeret oppe i slugten et punkt over kløften. Jeg skal narre dem så langt ind, som det er muligt, så du må ikke give ordre til at skyde for tidligt. Tag det roligt, sir. Jeg skal tage mig af den ene maskingevær. Jeg har stadig kræfter nok til at trykke på aftrækkeren. Så vil læse 59 minutter. Og det er simpelthen at sidde og læse en time. Jeg tror ikke, vi kan gøre den færdig på 20 minutter. Det tror jeg ikke, vi kan. Fordi der er så rigtig meget tekst i. Men da Ted kom med et forslag om, at Charlie skulle assistere ham, protesterede sergeanten vildt. Så vil jeg hellere klare mig alene, sir. Jeg kan udmærket lade med den ene hånd. Ted gik modvilligt med til dette, men heldigvis tilbød Jeremiah så at ville hjælpe. Det gælder bare om at sætte et nyt magasin i, når Don siger til. Pludselig kom Charlie løbende forpustet efter at have styrtet af sted oppe fra klippetoppen. Så der kommer en båd med en større gruppe tyske soldater ombord. All right, Don. Du ved, hvad du skal foretage dig. Du har kommandoen her. Jeg stoler helt og fuldt på dig. Charlie så temmelig skuffet ud, da han hørte, at skytterne allerede var blevet pillet ud. Jeg ville meget gerne have affyret nogle skud mod tyskerne, sir. Men vi har ikke flere våben. Du må hellere tage dig af de tre sårede og få dem i dækning ved stranden. Men sørg for, at ingen ser jer. Så har vi simpelthen læst en time. Jeg tror, den splitter lige om lidt, video. Så jeg bare læser videre. Det er så del 4.
del 4 den historie her. Jeg tror, den er splittet til en del 4.